Søndag den 7. september starter Mindful Moving forløbet for kvinder. Det er et forløb, hvor vi fordyber os i, hvordan man kan bruge kroppen som en vej til intuition, til nærvær, til livskraft, til nye handlemuligheder. Det gør vi på forskellige måder. Vi bruger blandt andet grounding som en helt fundamental, grundlæggende måde at skabe nærvær i kroppen på og skabe tryghed på. Vi arbejder med musik, masser af musik, forskellige tempi, forskellige energi, forskellige genrer. Vi arbejder med kropsdynamiske øvelser. Vi arbejder med stilhed. Vi arbejder med visualisering og refleksion. Og selvfølgelig en masse bevægelse, som både kan være guided bevægelse, altså hvor jeg kommer med nogle forslag, nogle input til, hvordan man kan bevæge kroppen, men også mere intuitiv bevægelse, fri bevægelse. Altså det her med, hvor impulserne til bevægelse kommer mere indefra, og ikke er styret af en underviser, der gør noget på en bestemt måde. Og det er rigtig væsentligt for mig at inspirere til intuitiv fri bevægelse. Fordi vi i dag er så styret af vores hoved, vores intellekt, vores tanker om skulle, burde, et eller andet. Så det der med at overgive os lidt til kroppens impulser, det kan være ret svært. Men det er ret væsentligt, fordi der er bare ting, vi simpelthen ikke kan tænke os frem til, hvor vi er nødt til at have kroppen på banen. Fordi vores krop simpelthen indeholder, ja, for det første hele vores historie, men også vores nu. Kroppen er kommunikerende hele tiden. Og det der med at blive bedre til at lytte til kroppen og selvfølgelig også forstå signalerne fra kroppen, det er jo en væsentlig del af at være i kontakt med sig selv. Og være i kontakt med sin intuition. Så kroppen rummer nogle svar, men vi skal ofte trænes i at komme ind i den tilstand, hvor vi i virkeligheden kan lytte. Så det er det er en væsentlig del af Mindful Moving forløbet. Og man kan sige, netop kroppen er jo, så når vi beskæftiger os sådan kropsligt på den her måde, så kommer vi netop udenom hovedet. Så vi snyder hovedet lidt, kan man sige. Du lærer også noget om, hvordan du kan arbejde bevidst med energi. Hvordan du kan bygge energi op i kroppen. Og lige så vel også, hvordan du kan skabe ro og samling på kroppen og på nervesystemet og på tankerne. Så når du har været igennem det her forløb, så vil du have fået nogle erfaringer, nogle oplevelser med, hvordan du kan bruge nogle konkrete oplevelser med, hvordan du kan bruge din krop som en vej til din intuition, og i høj grad også, hvordan du kan bruge din krop som en stærk allieret i hverdagen. Så jeg glæder mig sindssygt meget til det her forløb, og hvis du synes det lyder spændende, så er du velkommen til at læse noget mere om forløbet på linket, hvor du også har mulighed for at tilmelde dig. Jeg håber vi ses.